Hold kæft, hvor er jeg lækker. Tænker ham, jeg tror, han er lækker. Oh my god. Hvor er han lækker, ham der. Jeg kunne helt vildt godt tænke mig at være hans kæreste. Han er eddermame lækker. Jeg kunne drømme om ham i nat. Alle pigerne kunne drømme om, at det var bedre med. Jeg har lige formået det til en eller anden klam dame, der hedder Olga. Hun skrev lige, at hun havde drømt om mig i nat. Fy for helvede, hvor det er ulækkert, mand. Hej alle sammen. Jeg håber, I kunne lide den her lille video. Lille kortfilmagtig. Det var faktisk rigtig sjovt at lave. Og hvis der er nogen, der godt vil vide, hvad de ting, jeg bruger, hedder, så kan I skrive ned i chatten. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg siger det nu, men det er fordi, jeg ikke har så meget tid. Fordi jeg godt vil have den her video færdig. Men jeg håber, I kunne lide den her video. Og også mine 3 andre roller. Hans navn er. Det er hans navn. Olga. Og Kasper. Mig selv. Nå, det er sjovt at lave den her video.